Velkommen til Matematik med den røde hat. Jeg hedder Roar, og i dag skal vi tale om funktioner. En funktion er en slags regneopskrift. Nogle gange kan man gætte regneopskriften, andre gange får man den at vide på forhånd. Her er en funktionsmaskine. Vi putter 3 ned i maskinen, og ud kommer 6. Hvad gør maskinen? Det kan vi ikke vide, men vi kan gætte. Lægger den 3 til, eller ganger den med 2? Vi lægger nogle flere tal i maskinen og ser, hvad der sker, og gemmer tallene op til højre. Maskinen fortæller nu, at den er en gange 2 maskine. Vi lægger flere tal i maskinen. Er du enig i, at det er en gange 2 maskine? Du kan se efter på de røde og på de grønne tal op til højre. Tak for i dag. Vi ses en anden gang. Hej! Grøn hat. Flet næbet.